Hallo? Prøv lige at spørge, hvem der er hjemme i Jylland. Hold kæft, det er fedt. 2 dage med druk. 4 dage med havearbejde. Det er sådan set fedt nok. Fjerner mos. Kør på losseren. Med trailer for fanden. Kør med bøger. Ja! Kæft, det er fedt at køre bøger.